Hej alle sammen og velkommen til den her video. Det her det er den første rigtige video, som der ikke er en vlog eller en update, siden jeg sådan lidt prøvede at få startet videoen op igen. Det tog selvfølgelig lidt længere tid at starte den her kanal op i forbindelse med, at min far døde. Lige nærmest på dagen, hvor jeg havde tænkt mig at starte op. Han døde faktisk på dagen, hvor jeg filmede den første video. Men nu har min video omkring den uge, hvor min far døde, været ude i en halv uge, tror jeg. En halv uge, ja. Og jeg er så overvældet af al den støtte, jeg har fået på den video. Bare tusind tak for at have taget så godt imod den video. Det er jeg overvældet over. Men i dag, der tænkte jeg, at vi skulle lære mig lidt at kæmpe, fordi i forbindelse med at starte op selvfølgelig igen, der er sket rigtig meget her siden, at jeg sådan rigtig har lavet video på den her kanal. Og der er så fundet et Get to Know Me tag, som jeg lige kan besvare spørgsmålene på. Og det første spørgsmål, det er, hvad er dit mellemnavn? Mit mellemnavn, det er Gyldenløv, hvilket jo også er en del af navnet på YouTube. Så det er så nemt. Det var et navn, som der har gået i generationer på min fars side. Jeg ved ikke, hvor langt tilbage det går. Hvad er din yndlingsfag i gymnasiet? Jeg går ikke i gymnasiet nu, men da jeg gik i gymnasiet, der var mit yndlingsfag drama til at starte med. Der havde jeg drama som valgfag det første år. Og efter det, så blev det psykologi. Jeg synes, psykologi det er så spændende. Og det har virkelig været noget, som jeg også har brugt her i forbindelse med min fars død. Med at, hvordan man skulle cope med det. Der er trukket en del i det, som jeg faktisk har lært i psykologi. Så det synes jeg, det er mega spændende. Og noget, som man kan bruge i alle mulige henseender. Hvad er din yndlingsdrik? Og min yndlingsdrik, det er nok en Pepsi Max. Jeg er også blevet virkelig glad for kaffe med mælk og sukker lige for tiden. Hvad er din yndlingssang i øjeblikket? Åh, det var svært. Min yndlingssang, de er lidt triste, tror jeg. Jeg tror måske, at det er Too Young to Be Old med Jax. Den der, hun har skrevet til sin far, den kommer altså også ud lige som min far han døde. Det var også en, jeg dedikerede lidt til min far, når jeg hørte den. Det kan man ikke rigtig sige, men det var en Meghan Trainor-sang. Hvad vil du navngive dine børn? Og jeg har hele tiden sagt, at hvis jeg fik en datter, så skulle hun hedde Ida Herminia. Det er efter min oldemor på min farfars side og min oldemor på min bedstemors side. Og jeg ved ikke, hvis jeg får en dreng. Nu ville det være nærliggende på en eller anden måde at navngive ham efter min far, og nu er jeg ved, kan man tage tid igen. Men min far har ikke ligefrem det kønneste navn. Han hed Helge. Og det kan være, at det er moderne, når at, jeg bliver voksen. Det kan jo også være, at min søster hun snupper det før mig. Altså, det ved man ikke. Men umiddelbart så er det ikke et navn, som jeg sådan ligefrem er faldet pladask for. Man kan sige, at min oldefar hed det også. Ej, det var min tip. Jo, min oldefar hed det også. Ham, der var gift med Ida, han hed også Helge. Så hvis man sådan kunne... Jeg havde faktisk leget lidt med tanken om, at det skulle være sådan noget Helge Andreas, fordi det er min oldefædre på begge sider også. Men jeg ved det faktisk ikke. Altså, det kunne jeg faktisk godt tænke på nu. Nu synes jeg faktisk, det lyder ret sødt Helge Andreas. Jeg ved det ikke. Det lyder dumt og sødt på samme tid. Jeg tror, det er navn, man lige skulle vende sig til, men jeg synes faktisk, det lyder sødt. Og man kan jo sige, at de navne, de har jo betydning bag sig. Har du gået til nogen sport? Og jeg har gået til noget, der hedder DUI. Det er de unges idræt. Og det er sådan en form for spejder, men under Socialdemokratiet. Og så har jeg gået til noget skak. Og så har jeg gået lidt til svømning igennem DUI, men ikke rigtigt. Så jeg gået til trompet, men det er jo ikke en sport. Og skak, det er jo heller ikke rigtig en sport, selvom det bliver kaldt det. Hvad er din yndlingsbog? Jeg vil ærligt sige, at jeg ikke har læst særlig meget her på det seneste. Jeg har lige læst Famous the Sperm, men jeg vil ikke kalde det en yndlingsbog. Den var bare overraskende god. Der tror jeg simpelthen, at jeg må være til svar skyldigt. Det kan være, at jeg tager det op i en anden video, hvor jeg sådan gennemgår mine yndlingsbøger. Men lige nu, der er jeg godt nok blank. Hvad er din yndlingsfarve?
Jeg har ikke nogen yndlingsfarve. Jeg går ikke særlig meget op i farver. Og jeg tror, hvis jeg havde en yndlingsfarve, så ville det være noget så kedeligt som sort. Hvad er dit yndlingsdyr? Jeg er heller ikke den store dyreperson, for at være helt ærlig. Jeg tror, mit yndlingsdyr er en elefant. Jeg synes, det er et virkelig flot dyr. Sådan en elefant, jeg synes virkelig, det er et flot dyr. Men jeg går ikke særlig meget op i dyr, faktisk. Hvad er din yndlingsparfume? Den, som jeg bruger lige nu, det er en, som min søster hun gav mig, som hun havde købt i Tyrkiet. Det er en Lady Million. Men ja, det går jeg heller ikke så meget op i endda. Hvad er din yndlingsholiday? Er det sådan en ferie? Jeg kan godt lide sommerferie. Jeg er faktisk ikke så meget for juleferien. Jeg føler, at man bare går rundt og stresser rundt til alle mulige ting, fordi der er juleaften, og der er julefrokost, og der er juletamtam. Altså, der er så mange ting, man skal. Så juleferien, den er altså virket stresset for mig, så derfor kan jeg faktisk bedre lide sommerferien. På en skala fra 1 til 10, rangerer din barndom. Den er svær lige nu. Det er jo netop en af de ting, som jeg synes, der er rigtig svært. Det er en af de ting, som jeg synes, der er rigtig, rigtig svært lige for tiden. Jeg har haft en udmærket barndom. Jeg har haft nogle gode ferier, nogle gode minder. Vi har ønsket lidt mere tid med min far, faktisk, da jeg var barn også. Hold kæft, det er svært at svare på lige nu. En af de ting, som jeg synes, det var værst, det var, at vi boede så langt væk fra byen, så det var rigtig svært at besøge venner i ferierne, for eksempel. Og når vi havde fri fra skole og sådan noget, altså, at vi så havde ikke tid til at være sammen med venner efter skole, for eksempel, fordi vi boede 8 km væk fra byen, og så kan man jo godt sige, og det gjorde min far også, at så kunne man jo bare cykle med 16 km om dagen for en 10-årig pige. Det er altså pænt meget at cykle hver dag. Og det er jo noget, der er pisse svært at sige nu. Det hele, det er jo lidt anderledes nu. Men umiddelbart så tror jeg, i forhold til hvad jeg plejer at tænke, og sådan noget, jeg vil sige, en 6'er. Ja. Har du været ude af landet? Og ja, jeg har været i Sverige og Norge. Jeg har været i Tyskland en del gange. Jeg har været i Holland. Jeg har været i Frankrig. Jeg har været i Spanien. Jeg har også været i Østrig. Og jeg har været i Gibraltar. Og jeg har været i... Har jeg sagt Holland? Det kan jeg ikke huske, men det har jeg i hvert fald også. Men det er sådan set de lande, jeg har været i, og jeg regner med, at der kommer flere på listen. Jeg har også været i Tyrkiet. Kan du snakke forskellige sprog? Og jeg kan dansk. Og så er jeg sådan okay god til engelsk. Og jeg kan begå mig på tysk. Og så kan jeg en lille smule kinesisk. Ikke særlig meget. Men det er noget, som jeg tænker, jeg skal have genopfrisket på et tidspunkt, fordi det vil jeg faktisk gerne igen. Har du nogle søskende? Jeg har en lille søster, der er 24 år gammel. Hvad er din yndlingsbutik? Da jeg var barn, eller da jeg var yngre, så er det jo sådan noget som, ja, så er det nok at svare normal, eller bor i det, eller et eller andet. Men min yndlingsbutik lige nu, det er noget så kedeligt som Rema. Gode priser, tæt på mig, og nemt. Hvad er din yndlingsrestaurant? Uha. Jeg tror, at det må blive Yung Fu her i Holstebro. Den tidligere Golden. Golden Palace. Fordi der spiste vi rigtig meget med mine forældre, og det var det, som jeg elskede at komme på. Og jeg tror næsten, at det må være favoritrestauranten. Kunne du lide skolen? Jeg kunne godt lide det at lære, men jeg blev mobbet rigtig meget i skolen. Så hvem er nogle af dine yndlings-youtubers? Jeg synes, det er blevet sværere spørgsmål, fordi man jo hele tiden har prøvet at følge nogen, der har de samme interesser som en. Men jo mere voksen man bliver, jo mere går man jo i hver sin retning. Da man var teenager, så kunne man nærmest følge hvilken som helst teenager. Og så stadigvæk have de samme interesser. Men her, hvor man er blevet ældre, så er det svært at finde nogen, som der viser det, som man er interesseret i. Hvad er din yndlingsfilm? Jeg har en film, der hedder Miracle Season. Den er sindssygt god.
Og så var der en film, der hed The Bookshop. Jeg kan ikke huske det. Hed den ikke The Bookshop? Den var i hvert fald også rigtig god. Hvad er dit favorit tv-show? Boy Meets World er virkelig hyggelig at se, og den fik jo til at grine og græde hele vejen igennem, og det er et stort plus. Det samme lidt med Friends. De havde lidt den samme stemning med, at det er sitcom, men det er stadigvæk noget, hvor der er nogle seriøse emner i. Og det synes jeg, der er rigtig rart. Full House. Jeg tror faktisk, det er sådan noget i den stil. Jeg kunne også virkelig godt lide den der tyske tv-serie, eller den der tyske Netflix-serie Dark. Den synes jeg, der er så god. Så bare lige for også at svare noget andet end sitcoms. PC eller Mac, og jeg har altid været PC. Hvilken telefon har du? Jeg har en Samsung Galaxy et eller andet. Den ligger lige til opladning, så jeg gider faktisk ikke rigtig hente den. Den var ved at dø for strøm, så ja. Men en Samsung Galaxy et eller andet. Hvor høj er du? Jeg er omkring 1,60. Har du nogle dyr? Nej, det har jeg ikke. Og det var faktisk alle de spørgsmål, der var. Jeg håber, at I nød den her video, og så håber jeg, at vi ses igen i min næste video. Hej hej!